Så man kan sige, at hele mit liv har været præget af vold, af stoffer, kriminalitet, terror, hvis man kan kalde det på den måde. Jamen, jeg har haft en hård start på livet. Jeg har fundet min mor 3 gange, hvor hun har prøvet at begå selvmord, hvor jeg får at vide, at det var min skyld, hun gjorde det. Så det der med, altså tidlig start på livet med at føle, at jeg ikke føler mig elsket og accepteret, at nogen gider at have noget med mig at gøre. Inden 3. klasse, i 3. klasse bliver jeg smidt ud af skolen. Jeg bliver diagnosticeret med noget, der hedder DAMP, det der hedder ADHD i dag. Så det har altid været, mine tanker har været kaotiske. Jeg har haft uro inde i mit hjerte. Jeg har ikke kunnet sidde stille, og meget af den adfærd, jeg havde sådan udadreagerende, det var for at få ro sådan inde i mig selv, fordi jeg ikke kunne finde ud af at håndtere mig selv. Dengang jeg var på institution som barn, der sagde pædagogen til mig, at jeg var uden for pædagogisk rækkevidde og kom til at sidde i fængsel resten af mit liv. Det var det, psykologen, lederen på stedet, sagde. Jamen, lige nu der er vi på Fjordskolen, og det var det første sted, hvor jeg kom på institution. Jeg var omkring 10 år gammel, dengang jeg kom hen her. Altså, jeg var voldsomt ked af det. Jeg var bange og virkelig også frygt, fordi at jeg blev kørt hen i en bil af min faster og min mormor. Og da jeg prøvede på at løbe ind i bilen, fordi jeg ville væk herfra, ikke være her, der blev jeg rykket væk i arme og ben af pædagogerne. Og jeg var voldsomt ked af, da jeg græd, altså fuldstændig ustyrligt. Så det var virkelig forfærdeligt og frygteligt. Jeg kommer i fængsel første gang som 15-årig, fordi at institutionen ligesom ikke virker på mig. Jeg kommer længere og længere ind i et kriminelle miljø, begynder at komme ind i bandemiljøet og bliver medlem af Bandidos. Men stadigvæk også på grund af min aggressive adfærd, der bliver jeg også fritstillet en dag. Og jeg skal opføre mig pænt i 3 måneder for at komme med igen, komme med i banden igen. De har også svært ved at kontrollere mig. Jamen altså, man kan jo sige, at så længe man har været sigtet for drabsforsøg, for vold, for grov vold, for at stikke folk ned. Jeg har stukket en af mine venner ned, sparket døren ind ved ham midt om natten, fordi han havde løgn over for mig. Ja, hvis vi skal gå 20 år tilbage, altså der har jeg jo kastet folk ud fra første sal. Inde i fængsel har jeg stukket andre mennesker ned, skåret hovedet op på ham. Jeg har stukket ham i armen, i maven, banket ham med stegepander. Inde i en retssal har jeg kastet en stol i hovedet på anklagerne og varmt kakao på hende, så jeg har... Og der er jo mange tilfælde. Jeg var derefter blevet smidt ud af fængslet, fordi jeg var for aggressiv, kom ind på psykiatrisk afdeling. Jamen altså, da jeg kom ud på behandlingsdommen, der har de jo givet mig medicin, de har givet mig terapi, de har masser af medicin. Og efter 6 år med behandlingsdommen, der kommer det ind og siger, at du er uden for terapeutisk rækkevidde. Vi kan ikke nå ind til dig. Der er ikke noget at gøre. Du er håbløs. Så de har prøvet deres, men de har også givet op. Og derude, der siger de også, at de ikke kan finde ud af, at jeg også er for aggressiv til dem, så jeg ryger tilbage til fængselsvæsenet igen. Ja, jeg har siddet 9 måneder isoleret på Politigårdens fængsel. Det var vanvittigt. Ja. Det er underlig fornemmelse. Det er ikke sundt for mennesker, det kan jeg godt sige. Og jeg har prøvet hele mit liv at tage mig sammen, prøvet hele mit liv at kæmpe for ikke at gå amok og kunne styre mit temperament af den person, som jeg var. Og det har ikke kunne lykkes. Det har været umuligt. Så giver de op, hvad det hedder, i fængselsvæsenet, så giver de op i psykiatrien, så giver de op i bandeexit-programmet med kriminalforsorgen, så psykologer, psykiater, alle sammen har givet op på mig. Og også mig selv har givet op på mig selv til sidst. Og jeg havde accepteret, at det var den person, jeg var, uden håb, uden fremtid, andet end fængsel. Jeg var fuldstændig
umuligt at være sammen med. Men jeg skulle have været låst inde med, og nøglen skulle smides væk. Det ville jeg mene, det var den eneste rigtige løsning. Så det jeg gør i stedet for den her, hvor jeg står, hvor det hele virker sort, og alt det virker, så tager jeg Bibelen ind i fængslet, og så begynder jeg at læse i den, og så siger jeg, Gud, jeg kan ikke det her selv. Du bliver nødt til at gøre det, jeg kan ikke gøre det. Jeg har prøvet hele mit liv, jeg kan ikke forvandle mig selv. Mit liv det er kaos og sort hul. Du må gøre det. Jamen, jeg mærker ikke noget først, men det gør alle andre omkring mig. For efter et måned, der kommer fængselsbetjent ind på min celle og siger, Martin, hvad er der galt med dig? Du er jo helt nede på jorden. Du råber og skriger ikke, som du plejer. Du kaster ikke rundt med tingene. Og jeg tænker bare sådan først, hvad snakker jeg om? Altså, det hele er, som det plejer. Og det gentager sig sådan i 4 måneder. De ringer oven i købet til en advokat for at kontakte mig i fængsel og sige, Martin, hvad er der galt med dig? De andre indsatte, de vil være bekymrede for dig. Lægerne, psykiaterne, misbrugskonsulenterne, de ansatte, altså, hvad er det, der sker med dig? Du er jo nærmest skulle hen og blive en behagelig at være i selskab med. Mit temperament var fuldstændig forsvundet. Noget, jeg kæmpede med hele mit liv, det var bare væk som dug for solen. Og så stod jeg bare der og tænkte, det var lige præcis det, jeg havde bedt om. At Gud han skulle forvandle de ting i mit liv, jeg ikke selv formåede. Og det må jeg sige, det har han gjort. Det var ikke let, fordi det blev let derefter. Det var meget, meget svært. Jeg kæmpede med mange, mange ting. Men lige der, de 4 måneder der havde han gået ind. Der var sket et mirakel i mit liv. Guds ord, det er levende. Jeg var blevet forvandlet indenfra. Altså selv lægen har sagt til mig, psykiateren inde i fængslet har sagt, at hvordan kan du forvandle dig så meget på så kort tid? Det er umuligt. Og jeg har sagt, det vil jeg heller ikke. Det må du spørge Gud om, for det er ham, der har gjort det. Det andet sidste vindue herhen, det er der, hvor sidst gang jeg sad ind, hvor jeg var her i et års tid. Og jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har brugt for at sidde på den her side af trammerne og så kigge ud i friheden og bare ønske at være på den her side. Nu står jeg så på den anden side og kigger ind og er rigtig taknemmelig for, at jeg er her. Og takker Gud for, at livet der rent faktisk giver mening, og der er håb. På kort tid har jeg fået fred, har jeg fået ro, og jeg er blevet sat fri i mine tanker af mig selv, alle mulige ting. Og det er kommet en og alene igennem troen på Gud. Og hvad Jesus han har gjort for mig. Det er jo det, der er vanvittigt fantastisk. At det handler ikke om, hvad vi har gjort, men det handler om, hvad Gud han har gjort på korset. Jeg har aldrig nogensinde følt mig elsket. Jeg har aldrig nogensinde følt, at jeg kunne høre til nogle steder. Men ved at komme til tro på Gud, ved at have læst i Bibelen, har jeg fundet ud af, at jeg har en identitet, at jeg er elsket, at jeg er noget værd. Jeg kom ud af fængslet for 6 år siden på grund af god opførsel. Gud havde helt 100% gjort noget i mit liv, dengang jeg sad inde i fængslet. Men efter jeg kom ud, altså, jeg kan bare huske, altså alting det er blevet vendt fuldstændig op og ned på hovedet. Jeg har fået en uddannelse, jeg har fået et liv, jeg har fået en kone, og vi er flyttet til en by, vi har fået job som præst, et hus, altså, jeg har aldrig nogensinde i min vildeste fantasi troet, at mit liv det kunne se sådan her ud. Og faktisk for et par måneder siden, da jeg flyttede hertil, der sad jeg faktisk og græd i bilen, fordi jeg var så lykkelig over, hvordan mit liv det så ud. Fordi jeg har aldrig nogensinde troet, at det kunne lade sig gøre. Og det kan jeg kun takke Gud for. Gud, han giver ikke op på en. Gud, han bliver ved med at være der. Gud, han elsker en lige meget hvad. Jeg kan jo bare se på mit liv, min familie, mine venner, kan jeg bare se på mig og se, der er sket en forvandling. Og det viser bare Guds kraft, og det viser Gud, han er virkelig, og det viser Gud, han eksisterer. Jeg har håb for mit liv og håb for min fremtid. Og det har jeg fået ved Jesus, han gav livet for mig. For vi gennem at tro på ham, og det han har gjort, at vi bliver tilgivet. Gud er god. Ja. Og jeg tror faktisk, det er rigtigt, dengang de sagde, at du er håbløs, Martin, du kan ikke forvandle dig. Men jeg tror også på, hvad der er muligt for mennesker, det er muligt for Gud.